Es ist ein bisschen schwierig, sich als Region zu behaupten, wenn die Nachbarn Attraktionen wie Lego, Hans Christian Andersen oder eine pulsierende Großstadt wie Aarhus haben. Weil, wenn wir mal ehrlich sind, kennen die meisten diese Region nur über die Namen wie Kolding, Fredericia oder Weile, von den Schildern an den Autobahnausfahrten. Kaum einer weiß, dass dieses, das sogenannte Drei-Städte-Gebiet, auf Dänisch als Trekkernområdet bekannt, historisch eine der wichtigsten Regionen von Main-Dänemark ist. Es war hier, in Jelling. Da fing alles für uns Dänen an. Der Legende nach ruhen hier der Wikingerkönig Gorm der Alte und seine Frau Thyra unter diesen Grabhügeln. Und deren Sohn, unser erster König Harald Blauzahn, ließ hier die Geburtsurkunde Dänemarks in diesem Runenstein festhalten. Harald Konungr Balgorva Kumbelthos, aft Gorm Fadrusin, og aft Thyrwe Modrusina, sa Harald, Esers Wan Danmark Alla, og Norweg, og Dane Gerdi Kristna. Dies ist die Wiege Dänemarks. Oder wie das Nationalmuseum es nennt, das Jelling der Könige. Adam, vi kører rundt i Danmark og prøver på at vise vores naboer i Tyskland, hvad Danmark sådan står for og hvad for nogle regioner vi har. Og så har det jo også noget med, at Danmark startede jo også på et tidspunkt. Og jeg vil helt vildt gerne sige, at det her det er dåbstedet, men du er fra Nationalmuseet, og hvis der er en, der ved noget om Jelling og hvordan Danmark opstod, så er det dig. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, du har sådan set helt ret. Det vi kalder det er jo, vi har to runesten her i Jelling, som er dem, som er de mest kendte, og som er det, som er grunden til, at vi har hele museet og alt det der, den her snak her. Og den store af de to runesten, derpå skriver Harald Blåtand, at han har kristnet danerne. Mm-hmm. Og i den forbindelse, så kalder vi hans sten for Danmarks dåbsattest. Mm-hmm. Så man kan godt sige, at Danmark er dåbstedet for nationen Danmark. Og kongernes Jelling, hvilken betydning har det haft for det officielle Danmark, og hvordan Danmark udviklede sig? Kongernes Jelling, det er det, vores museum hedder. Ja. Byen hedder Jelling. Mm-hmm. Og kongernes Jelling som museum har ikke haft en stor betydning for, hvordan Danmark har. Vi formidler jo bare den historie, som er 1000 år gammel. Ja. Men det, der sker i vikingetiden med Harald Blåtand, og som vi kan se, som han også skriver på sin runesten, det er, at han samler landet, kristner befolkningen, og i de to ting er det, som har holdt ved lige siden. Vi er et kristent land i dag, og det har vi været siden Harald Blåtand officielt skrev det ned på sin runesten her i Jelling. Og når vi nu snakker om konger og kongernes Jelling og kongerækken, så er det jo sådan, altså som helt almindelig hverdagsdansker, så tænker jeg, jamen altså, vores kongehus, de kommer herfra. Det var her, det hele begyndte. Men det, er vi sikre på det? Jeg ved, det er et lidt bisset spørgsmål, fordi der er jo ikke nogen, der vil sige kongehuset imod. Altså, officielt set, mm-hmm. så er fortællingen om det danske kongehus, at det starter med Gorm den Gamle. Mm-hmm. Og det er blandt andet fordi, at vi kan se, at der er en ikke ubrudt linje, men der er en slægtsmæssig linje, der går fra Gorm den Gamle, og så hele vejen igennem de næste 1000 års kongelige historie i Danmark. Mm-hmm. Og de er relateret. Det vil sige, at officielt set, så er dronning Margrethe 29 gange tipoldebarn af Gorm den Gamle. Wow. Og det er den samme familie, der har regeret i landet lige siden Gorm den Gamle. Ja. Og hvis man kigger på Jelling, og nu 12,5 hektar, og vi så går en lille smule mere sydpå, så har vi jo nede ved Slesvig, der har vi jo Heitabu, og de to holdt op imod hinanden. Det er jo vigtigt det her. Hvad for en var den største? Altså det største byggeri, vi overhovedet kan se, der er lavet i forhistorien i den danske kontekst, det er Dannevirke. Okay. Men det er jo en meget, meget lang historie, den har. Den er ikke bygget på
en søndag. Nej, nej. Den er påbegyndt i 400-tallet, og man byggede videre på den i 1864. Okay, ja. Så den har en meget, meget lang historie. Mm-hmm. Det her sted i Jelling, det er bygget, altså selve indhegningen regner vi med at bygge på måske 2-3 sæsoner. Wow. Og så er det det. Ja. Det er meget hurtigt og intenst. Og det er det i det hele taget for, hvad der foregår i Jelling i vikingetiden. Det er ikke flere hundrede år i historie, vi har her, fordi det er et naturligt sted. Det virker til at være et planlagt, symbolsk sted for Harald Blåtand, som har en funktion, mens han er kongen. Så det har været sådan et innovativt statement at sige, bum, nu starter vi noget nyt. Det her det er et projektarkitektur hele vejen igennem. Okay. Og det handler om, altså, om mange ting, som vi ikke kan regne ud, men en af de grundlæggende ting, som vi kan se, Harald går meget op i, da han er kongen, det er selviscenesættelse. Det er at udvise hans magt, fordi han ændrer alting i, det danske samfund. Han udvider grænserne for, hvor stort Danmark er. Han centraliserer magten. Han indfører kristendommen. Han indfører skatter og nye mønter. Han ændrer hele samfundsstrukturen. Wow. Og det er altså nogle kæmpe omvæltninger, som alle sammen kommer inden for 25 år. Og de ændrer Danmarks historien dine efterfølgende 1000 år. Og det er noget, vi tror, han er godt klar over, fordi det, han bygger her, er lige præcis et symbol på det. På ændringen fra gamle traditioner til moderne tider og alt muligt andet. Så det vil sige, det er sådan en 25-års plan, hvor han ligesom reformerer, altså i ordets mest bogstavelige forstand, hele vores land. Ja. Ja, historische Orte gibt es in der Dreistädteregion zuhauf, wie auch hier in Fredericia. Ja, es ist ein etwas schwieriger Name. Versuchen wir es nochmal. Fredericia. Einst als Festung gebaut, wurde die Planstadt mit dem charakteristischen barocken Straßengrundriss von König Friedrich III. Im 16. Jahrhundert errichtet. Nur wollte hier keiner wohnen. Es war halt weit weg von allem und eine Festung voller spanischer Söldner. Und um das zu ändern, erklärte der König, dass es in Fredericia ab 1674 Religionsfreiheit und wichtiger Steuernachlass geben sollte. Schlagartig wurde Fredericia damit zu einer kleinen Metropole, die 1849 sogar der ersten Invasion der Schleswig-Holsteiner die Stirn bieten konnte. Heute, im 21. Jahrhundert, ist sie mit ihrem Tiefseehafen, dem zweitgrößten Bahnhof Dänemarks und nahtloser Autobahnanbindung an alles von Kopenhagen bis Hamburg, das Logistikzentrum in Dänemark. Und zwar nicht nur in traditioneller Hinsicht, sondern auch weit in die Zukunft hinein. Anders war es hier, Vejle, früher auch Dänemarks Manchester genannt, war jahrhundertelang ein Gigant in der dänischen Textilindustrie. Heute gibt es keine Textilindustrie. Die Gebäude der alten Baumwollenspinnereien wird für die blühende Start-up-Szene der Stadt genutzt. Nicht weniger als 46 Unternehmen aus Vejle kriegten mitten in der Pandemie in 2020 den sogenannten Gazellenpreis. Ein Preis, der jedes Jahr für die am schnellsten wachsenden Unternehmen in Dänemark verliehen wird. Vejle ist aber auch für die perfekte Mischung von Stadt und Natur bekannt. Und unter Radfahrern weiß man, dass hier die richtigen Alpenetappen Dänemark sind. Aber eigentlich würde man in Vejle
gerne so ein bisschen als Aarhus-mäßig Designer, schick und Großstadt wahrgenommen werden. Was uns zu der letzten Stadt im Dreistädtegebiet oder Treckernområdet bringt. Kolding, die Universitätsstadt. Und die Stadt mit dem gewissen Etwas, wenn es zu dänischem Design kommt. Von der UNESCO als Creative City im Jahr 2017 ausgezeichnet, hat Kolding, oder Design City, wie sie genannt wird, nicht nur die einzige Designschule außerhalb Kopenhagens, sondern auch das Sommerhaus von der dänischen Design-Ikone Arne Jacobsen. Und in Kolding kann es schon passieren, dass man im Designrausch mitgerissen wird. Sei es das Design einer barocken Festungsstadt, die architektonische Bemühung als Großstadt wahrgenommen zu werden, oder das Sommerhaus einer Designikone, ist diese Region der drei Städte, also Treckernområdet, so viel mehr als nur vorbeifliegende Namen auf Autobahnschildern. Sie ist die Wiege von Main, Dänemark.